Og som hun sagde, så kan vi rigtig godt lide at slås. Og det er faktisk ikke helt rigtigt, tænkte jeg godt vil sige, fordi det vi netop ikke så godt kan lide, det er at slås. Så alle vores teknikker, de handler om, hvordan vi gør i forhold til et angreb, for at undgå, at kampen den fortsætter. Jeg tænker, at vi først lige vil vise en lille bitte smule. Vi har taget børn med fra vores børnehold for at vise, at vi kan træne både voksne og børn sammen. Så vi starter med at lave en lille opvisning, eller først. Kom væk. Det er jo virkelig min store lille. Ja, det er Godt. Jeg tror, vi fortsætter lidt. Jeg skal lige have pusten. Så når vi træner, så får vi også lidt bevæget os lidt. Vores teknikker går rigtig meget ud på at lave angreb, hvor vi flyver. Det synes vi heldigvis er rigtig sjovt. Så jeg tror, Fiona, hun gerne vil vise lidt nu. Godt. Tak for det. Så som I kan se, er det både store og små, der kan være med til det her. Og det er nok noget af det, der kendetegner Aikido rigtig meget, det er, at vi er ved nogen, hvor alle kan være med. Og det er i virkeligheden, fordi vi arbejder med noget, vi kalder ki, som handler om at være til stede på en anden måde end ved rå muskelkraft. Så det er altså ikke ligesom boksning, hvor vi laver en masse armbøjninger først. Men det skal I lige have lidt lov at prøve og se, hvad det er for noget. Så skal jeg lige låne en stærk mand. Er der en stærk mand derude? Har vi en stærk mand? Ej, der må være nogen. Der må være en stærk mand. Er der slet ikke nogen stærk? Der er en stærk mand. Yes. Må jeg låne dig? Unge mand. Din kæreste synes, du er stærk, så...
Godt, nu skal jeg prøve at se, om jeg kan jonglere både med den her mikrofon og den stærke mand på en gang. Det jeg vil prøve at vise, det er, hvordan vi kan møde kamp på forskellige måder. Så hvis den stærke mand her prøver at bøje min arm med 2 hænder, jeg må gerne bruge 2 hænder. Jeg kan give dig et godt råd, det hjælper, hvis du tager den her hånd oven på min arm. Yes, sådan her. Så kan jeg have en rigtig god chance for at bøje min arm. Jeg kan så modtage det på forskellige måder. Det ene er, at jeg kan tænke, han er godt nok lidt for stærk. Jeg kan også tænke, jeg har trænet meget, ikke? Så vi prøver at kæmpe. Men så skal han jo også arbejde lidt, ikke? Ja, så han er selvfølgelig stærkere end mig, specielt fordi han står på den her måde. Det er sådan en måde, vi kan arbejde på. Hvis vi bruger styrke, så vil jeg altid møde en, der er stærkere end mig. Et tidspunkt kommer der altid en. Så derfor prøver vi at bruge noget andet. Og det er det, vi kalder ki. Så når han prøver at bøje min arm, og han bruger alle sine muskler, så er jeg bare helt afslappet. Så prøver du? Lidt mere måske. Det kan han ikke, siger han. Er der andre, der vil prøve? Nej? Okay, så kom du herind. Vi har en stærk mand her, kom. Jo, kom nu herind. Ja, tak skal du have. Giv lige en hånd til vores stærke mand. Godt. Det skal I høre, det kan jo også vende den anden vej rundt. Jeg viser det også med en af vores helt nye på børneholdet lige om lidt. Er du med? Godt. Det her, det kan man nemlig også gøre med små. Så hvis du strækker din arm ud. Jeg prøver lige at lave et eller andet her. Så hvis jeg bøjer hans arm, så er det klart, jeg er stærkest. Uanset hvad. Så selvom man bruger alle sine muskler, bruger alle musklerne også. Ikke også? Ja. Og du er stærk, men jeg er stærkest. Så prøv i stedet for at gøre noget andet. Hvis du prøver at pege helt over på vinduerne, prøv at pege helt over på vinduerne, og virkelig pege over på vinduerne. Dem dernede. Dem nede ved græsset. Dem ved græsset. Dernede. Ja. Og så bliver du ved at pege, og bliver ved at pege. Ja, sådan her. Så kan jeg faktisk bruge ret mange muskler alligevel. Så er han stærkere, end jeg er. Tak skal du have. Giv en hånd til den lille stærke mand. Godt, det følger dig over. Noget af det, vi også laver rigtig meget, det er rullefald, som vi så, og det kan man lynhurtigt lære. Amalie her, hun startede for 2 gange siden, så du viser lidt på rullefald, ikke? Og lidt flere. Flot. Så noget af det, vi arbejder rigtig meget med, det er, hvordan vi kan arbejde med kroppen på en god måde. Lynhurtigt lære at lave de her rullefald, når vi bliver kastet. Tak. Vi har stadigvæk lidt tid til gode, kan jeg se, eller hvor vi hen med fløjtenisten deroppe. Ja, der er akustisk. Man kan godt høre dig, når du fløjter. Ja, I hører mig. Ja, det synes jeg lyder godt. Er det nok til dig, lydmand? Er det det? Så giver vi det et go. Okay, vi giver det et go. Så Rikke og fløjtenist og Ralf og Lisa. Se, han har en træstav. Det er ikke bogstaveligt talt, men dinger mentalt. Der er rigtig mange ting.
Bare show. Tak. Det var en, kan vi sige, en fortolkning både af musikstykket, men også en opvisning af meget af det, vi også træner med, nemlig trævåben. Vi bruger ikke rigtige våben, vi bruger trævåben, vi bruger bokken, som er et sværd, og jo, som er den der pindså. Og så også en kniv, som vi nogle gange træner med, men altså er træ. Godt. Det sidste, vi vil vise nu, det er et flermandsangreb, hvor at vi er flere om at angribe en. Og der er ikke noget aftalt. Når vi laver opvisningen her i øvrigt, så har der været lidt aftalt, hvad angriber vi med. Men nu er det frit fra leveren. Også angriber, vi har lov at lege og angribe med alt, hvad vi har lyst til. Og Lisa, hun får fornøjelsen af at se, hvordan det kommer til at gå. Selvforsvar. Jamen, tak for det, og tak for den gang. Vi hedder Toitsu Kirakido, og vi træner i Gladsaxe i kælderen.